Jo, hvordan skal jeg formulere det? Fordi I har været så ærlige omkring jeres blødhed, omkring jeres frygt for ikke at være gode nok, så er det desto større en udvikling, som I er gennemgået, fordi I har trodset den frygt, fordi I har overvundet den, fordi I har kastet jer ud over kanten, til trods for, at I virkelig nærmest nogle af jer indimellem har været sådan ud af kroppen oplevelse, fordi I bare slet ikke følte, at I kunne noget som helst. Okay? Så hvis det er sådan, man føler, man kan alligevel ret meget, så kan det godt være, at man ikke kaster sig helt så meget ud over kanten, som I har gjort. Okay? Og jo mere man kaster sig ud over kanten, jo sværere det er, hvis man kan sige det på den måde, jo større udvikling, jo større benefit kommer der i den anden. Så jeg håber nu her hen imod slutningen af min tale, at I hver især tager den spirit, tager den power med jer, som I har i glimtvis oplevet i jeres udvikling her. Tag den med jer og bruger den i jeres liv. Og I alle sammen, fordi I er sådan nogle kærlige væsener alle sammen, husker, at de mennesker, I møder på jeres vej, at I er varsomme med de ord, I vælger. Det er mennesker. Fordi det, som I har lært her, nogle af jer vil sætte jer ned og have sittings, lave clairvoyance, lave afdød guitar. Og ord har en enorm power, en enorm magt. Der er sådan et citat, som jeg selvfølgelig ikke kan huske. Måske er der nogle af jer, der kender det. Noget omkring trust, noget omkring at bygge op, og hvor lang tid det tager at bygge noget op, tillid, men hvor kort tid det kan tage at vende din tur. Og det vil jeg godt have, I husker. Ikke fordi jeg skal være moraliserende, men fordi jeg ved, at I hver især, der sidder her, har kraften til at ændre et andet menneskes liv. Okay? I har kraften til med ord at gå ind og sige nogle ting. I har kraften til at kanalisere afdøde, healing osv. At I vælger jeres ord med omhu. At I altid arbejder i kærlighed. Okay? Fordi det ved jeg, at I gør, og det ved jeg, at I er. Men udover det, så har I kraften. Hvad er det, de siger i Star Wars? You got power. Eller, may the force be with you. May the force be with you. The force of transformation. And the force of creation. Så nu kommer det her meget interessante tidspunkt, hvor vi skal se, om folk er bestået eksamen. Spændende, hva'? Jeg skal være ærlig at sige, at der var faktisk en del diskussioner mellem mig og Sensor. Omkring et par af jer. Så det er jo spændende at se, om der er nogen, der er dumme. Til de udforstående, som har støttet de her folk og været, I aner ikke, hvor betydningsfuldt det er, de af jer, der er i familie og sådan noget, at I har støttet, fordi jeg ved godt, det måske ikke altid har været nemt. Jeg skal lige sige til jer, hvad de har været oppe i. For det første så, ud over det her år, det her rædselsregime, det har også været vældig, vældig sjovt for alle. Der har de jo skulle have 40 kaniner, lave 40 settings. Og til eksamen, der skulle de så aflevere en opgave, som de har fået 3 uger eller sådan noget til at lave. Som bestod af, jeg ved ikke hvor mange spørgsmål. 145 spørgsmål. 145, tak for det. På pensum, som de skulle udfylde sådan en ordentlig mobbedreng. Og så har de lavet en, så har de været oppe i mundtlig redegørelse inden for pensum. Mundtlig, hvor Sensor og jeg sad der. Så har de lavet en skriftlig, eller faktisk 4
afledede kontakter på billeder, det man kalder fotometri. Så har de lavet 2 afledede kontakter på mennesker, men kun ud fra et kælenavn. Interessant. Og så har de lavet 2 kontakter til dyr. Forsøgt. Det er meget interessant. Det gik ikke så godt, det med dyrene. Det gjorde det heller ikke sidste år. Sidst, men ikke mindst, så har de jo selvfølgelig lavet en overvåget sitting med afledet kontakt, hvor de sidder her med et fremmed menneske, der kommer ind, og så sidder mig sensor derovre som fluer på væggen. Og det er altså noget af et pres. Så det er, hvad de har været oppe i. Så skal vi kigge på det? Yeah.